5.3. i dag, og klokken er 12.45, 49 for at være helt korrekt. Men det her er faktisk den første lavpraktiske prototype af Snaptrash affaldsstang, som ser sådan her ud. Den er faktisk ret cool. Sådan, det ser ikke dum ud, når man tænker på, at det faktisk er en affaldsstang, der lige er klistret sammen med en selfie-stang, som for at lave en meget lavpraktisk prototype. Det er sådan lidt, der er lidt gun over den. Men jeg vil gå en tur lige om lidt og prøve at teste den først. Det bliver så baseret på video, hvor jeg ligesom optager for den her tilknyttede wire-ledningen. Men det er faktisk ret interessant, at hvis man tænker på videreudvikling af den her designmæssigt, hvor den første model her, den ser sgu da ikke helt dum ud, hvis jeg kigger selv. Den giver... Så nu vil jeg prøve at gå en lille tur her omkring skolen, fordi selv ved Snaptrashs kontor, her ved Vaskerne Lillebælt ved Voksen, der er sgu også affald lige ude foran. Så nu vil jeg prøve at gå en lille tur og prøve at opsamle affald med den her på videobaseret niveau. Og ja, det vil jeg prøve at gøre.